Okay, så. Så er den danske her. Og lad os så spille noget Pokémon Go. Når den lige gider at løbe. Og der var den. Så hvad er en af ham? Så Medicarp, Remoraid, Poliwag og en Murkrow. Og når man taler om Poliwag. Lad os se, hvad siger dine combat points? 114. Burde du klare med en Pokeball? Nej, okay. Så prøver vi lige igen. Se, det var et bedre kast. Og der var den. Ja. Og ja, det var det 7th day. Det var den 7. dag. 7. dags streg. Nej. Du er værre end jeg har i forvejen, så der har jeg ikke brug for. En Rattata. Den er jeg lidt ligeglad med. Der er en squirrel i nærheden. Jeg håber, jeg stod på den. Ja, der er ikke en stor aktivitet. Okay, lad mig lige tage et kig på mit æg. Nej. Ikke pelsvejen. 3,1 km. Okay. Endnu en Poliwag. Jeg tror også bare, vi kan den her med en Pokeball. Så venter vi os her. Og der var den. Og det var endnu en. Jeg nærmer mig de 100. Er det en Wooper? Det er solen går lige lidt i. Ja, det er det. En Wooper. 232. Skal vi lige bruge et Raspberry Pi? Der er en helikopter. Håber ikke, at den lyd går for meget i. Det har jeg aldrig set. Okay så, en Wooper.
En Hoothoot, en Spiro, en Meryl og så Madicap og Remoraid stadigvæk. Det er ikke helt tosset. Jeg ved ikke hvad der sker for alle vandpokémonerne, men... Ej, man siger rigtig nej til en Madicap. Eller en Remoraid for den sags skyld. Jeg kan godt lide en Remoraid. Og Octillery. Okay så. Så endnu en Madicap. Det er man siger ikke lige nej til en Madicap. En Natu. Okay så. Natu. Hvorfor ikke? Jeg har Pokéballs til det. Ah, sky. Det er meget fint. En Natu. Oh. 205. Det er klart, vi er med en Pokéball. Hvorfor lægger det så meget? Jesus. Det er jo de optager imens. 1, 2. Og det var så nummer 3. Sådan der. Ah, det er sikkert, fordi jeg lavede top for data. Jeg prøver at optage samtidig med. Så det er jo ikke mening. En Ladybug og en Weedle. Mæh. Jeg er lidt ligeglad. Der er en Tentacool i nærheden. Ah, der var endnu en Weedle. Sorry for at have den ikke flyve af. En Psyduck. Og en Tentacool. Og en Goldeen. Hvis I ikke kan have den, så thumbs up til jer. Hvis I ved, hvor jeg har den herfra, så skriv det i kommentarerne. I kommentarfeltet dernede. Jeg vil gerne vide, hvor mange af jer, der ved det. Mand, Psyduck, du er irriterende lige nu. En gang til. Sådan der. Det skulle forhåbentlig gerne kunne gøre det. Og det var tak. Men lige så ved, det her det er midlertidigt i hvert fald, indtil jeg får det, jeg skal bruge til at optage på computeren. Men hvis I rigtig godt kan lide det her, så kan jeg fortsætte med det. Så kan det være, jeg fortsætter med det, selv efter jeg har fået tingene til at optage på computer med. Det er jeg, der bestemmer, men på computeren, der bliver det i hvert fald noget Minecraft. Mand, der var en Remoraid i nærheden. Der er to pokestoppet og en bare herude. Endnu en Wooper. Tror du det på den måde? Så får jeg snart en Quagsire. Det kan godt være, at min figur begynder at opføre sig lidt mærkeligt lige om lidt, men det er fordi, jeg kommer ind under ind i en tunnel, og den plads er kørt lidt af for GPS-signalet. Men det sker kun den her en gang, så... Det skal nok gå.
Ja, okay. Prøv lige at se, om jeg kunne gøre den større. Det kan man ikke. Okay. Og ja, det går jo også fint. Og så er vi i tunnelen. Så kan det godt være, at han lige har fået lidt mere, så kan det også godt være, at der lige er eko. En tjentjue. Forhåbentlig kommer jeg ikke ved uheld til at smide den her væk. Ja, jeg kommer til at gøre den med en 447. I går, tror jeg faktisk, det var. Det var ikke så heldigt. Nej, okay. Skal vi lige bruge et raspberry på dig? Tinshu. Wow, jeg er elendig til at ramme. Vi tager bare lige en ultraball så. Okay, den der. Og der var den. Det skal jeg gøre. Godt så. Så er en crab i en spinnerack. Nej, jeg er lidt ligeglad. Og min Pokémon, det er en Umbreon. Min Tamao. Og ja, jeg er, hvis jeg ikke får den her vinklet ordentligt. Team Mystic. Det håber mig, at lige ændrer sig. Det er, hvad der er nærheden. Nej, okay, der kom det igen. Nå, men jeg skal komme op til pokestoppet og fange nogle Remoraids og en Madicap. Det virker som en god idé. Og ja, og skriv i kommentarerne, hvad jeres yndlingsgeneration er. Jeg er nysgerrig. For mit vedkommende, der vil jeg nok sige, det er 5. Jeg kan godt lide generation 5. 4 var den, jeg sådan virkelig startede ud med at se. Og så 5 så jeg næsten alle episoderne af. Så jeg glæder mig til at høre, hvad jeres er. Wow, der er virkelig ikke meget til lige nu. Tja, nu er det heller ikke mange, der spiller det så meget længere. I hvert fald ikke her i Danmark. Eller
her i byen. Her i byen i hvert fald. I hvert fald ikke i det område her, så meget kan jeg det sige. En tentakugle. Okay, lad os tage et kig. Hey buddy. 316. Det er da ret godt. Det er i hvert fald bedre end det kast der. Sådan der. Det var bedre. Ham så. 1, 2 og 3, der var den. Yes! 37. Fint. Okay så. Nå, sæt farten lidt op. Nu må jeg lige se, hvor tit jeg uploader de videoer her. Det kan godt være, der indimellem kommer en dag, hvor der lige bliver sprunget over. Hey, jeg starter også bare ud her på YouTube. Det her det er nok min første sådan virkelig gameplay-video, hvis man ikke lige... Ja, jeg ser ikke det store på min Plant vs. Zombies. Video. Det var bare mig, der egentlig testede det lidt ud for at se, hvordan det var, og jeg håber også, at lyden er bedre end var i den. Lige nu har jeg en mikrofon, og jeg egentlig hørt telefonen med mikrofonen på, så forhåbentlig er det. Okay, det bliver nok lidt stille, når der er andre i nærheden. Jeg er stadig lige lidt nervøs omkring det her, så det er så... Prøv at undgå at få deres stemmer eller sådan noget med i det her jo. Det er også derfor, jeg sådan prøver at fokusere kameraet så meget på mit ansigt som muligt. Ansigt og hatten. For ikke at få... Jeg får ikke risikere at få nogen andre med. En Venonat. Igen er lidt ligeglad med Venonat. Den har jeg alt for mange af. Eller nu har jeg i hvert fald fanget alt for mange af. Jeg har to Venomoths nu derover. Der er 1065, hvis jeg husker rigtigt. Det kan jeg lige tage et kig på. Så den ene udviklede, den anden fangede jeg. Okay, 1067. Jeg var tæt på. Og ægget. Haha, yay. Okay. Nå ja. Juleevent. Sådan der var her. Nå, det er nok en af de største ting. Og så var der her for... Ja, for fødselsdagen. Pokémon Jubilæum er det nok nærmere egentlig. Nu skal jeg lige se, hvordan den tog Pichu, så er der. Der var den. Endnu en rigtig sød Pikachu. Håber der kommer flere af dem. En Medicap. Yay. Sådan der. 115. Det er faktisk en okay Madcap, og det er en female. Det er en pige. Det gør en stor forskel, men det er interessant.
15. Er du egentlig bedre? Vandre. Er du egentlig bedre end den, jeg har? Gør så. Åh, jeg skal helt ned i bunden. Nej, det har du faktisk ikke. Jeg har en 121. Det bliver mig ret så god, kan vi dose. Når jeg engang kan. Ja, når jeg engang får med de kapslæg nok, så... Ej, jeg bliver nok flygt med kameraet. Sådan der, så kan jeg fatte en lille grønne. Herude. Og en 103 og en 33, den kan jeg lige så godt bare... Nej, jeg gemmer dem faktisk, fordi hvis der så kommer en event, hvor man kan få mere slæg ud af dem, så... Er det en tilgjør? Det er en Tadiosa. En af de tre mest nuttede bjørn. De andre to kommer bare først i henholdsvis generation 5 og 6. Så det kommer nok til at tage noget tid, før de er her i Pokémon Go. Sådan der. Det var en fin Tadiosa. Okay så. Der er en skrøn i nærheden igen. Okay så. Så er vi der næsten. Pokestoppet. En 64'er fik stadig fangen. Og der var så lige ved at ødelægge det hele. Hvad? Nå, så prøver vi igen. Sådan der, det var bedre. Ah, nu kan jeg se noget. Ah, der var den. Og Remoraid. Det kunne have gået bedre. Sådan der. Sådan der. Det var en af dem. Så er der en, 2. Sådan der, så kan jeg lige stå i skygge. Og så siger vi lige den anden, og så tager vi... Så tager vi pokestoppet. Jeg skulle måske tage det første egentlig. Gør jeg et så? Wow, Squirtle Psyduck.
Og så ser vi her. Så hvad specielle ting får jeg? En kongesten. Den er god. Det betyder, at jeg nu har til at kunne få en slowking. Nå ja. Altså, for kan nok. Jeg har ikke engang en slow bro. Hvor er mine slowpokes? De er ret langt ned. Jeg mente nu ikke, de var så langt ned. Men det har jeg overhovedet ikke. Og jeg kom til at... Fyre dem alle sammen væk. Det tror jeg altid... Nej, der var der en. Der var du. Jeg mener ikke, jeg havde en. Fire, så kan jeg få slowking. Yes. Lad os se, om vi skal støde på squatter. Sådan der. Okay, hvor meget er der tilbage på en? Uh, 400 meter. Okay, så. Så det er ikke lige blevet klikket i dag. Jeg glemte at se, hvad jeg får. Jeg håber, jeg får noget for generation 2, eller bare noget, jeg har brug for. Måske en slowpoke. Det kunne være fedt. Til lige at få toppen på det hele. En Sphero. Igen lidt ligeglad. Squirtle. Jeg vil ikke lige snart en squirtle. I sagde ikke, når der var en god ny, der stak af fra mig. Det var lidt jert hernede. Okay, så hvor meget candy er jeg så på der? 10, det er rigtigt. Der går noget tid, før jeg får mit Blastoise. Og ja, jeg har en War Turtle. Jeg har også en Charmeleon, og jeg har også en Ivysaur. Jeg har mellemudviklingerne. Og så har jeg en Cyndaquil. Håber stadig på at kunne fat i Chikorita og Totodile. Hopper. Krydser fingre. 1. 2. Nej. Okay. Så prøver jeg lige med en skrue på den. Sådan der. Så prøver vi at se. 1. 2. 3. Der var den. Godt så. Og det var en skruet bold. Yep. På den måde her får jeg jo nok tilhøjde for ingen tid. Okay. Oh. Så må vi se, hvad der sker.
video her, den kommer nok op omkring en time, hvilket vil sige, den nok bliver delt op i, hvis jeg kan få det til at fungere, så nok 3 videoer. Eller måske 2 videoer. Det er bare 6 videoer, det er alligevel lidt for meget. Ej, vent. Nu skal jeg lige se. 3, jeg sagde 44, wow. Og så ikke slet ikke. Det vil jeg slet ikke sætte den op på. 4 vil være det maksimale. Fordi det vil være sådan cirka et kvarter hver. Så ja, enten 3 eller 2 dele. Det kommer på, at jeg vælger det op i en halv time hver eller 20 minutter. Det må jeg lige finde ud af. Men det kræver også lige, at jeg skal have sørget for, at jeg kan lægge længere videoer ud. Men hvis jeg får det lige op, så kommer den i hvert fald op på mere end 4 videoer, eller på mindre end 4 videoer. Så det må jeg se det. En Magikarp igen. Det er godt nok i nærheden. Og en Chinchu. Det kan jeg rigtig godt lide. Og en Psyduck. Se, det er interessant. Medicaps. En hundmedicap. 103. Der fanger vi lige. Og der var den. Godt, så er det nummer 2.
den lille paps der, der var ret mange nede på, ned på den her skole på en søndag. En søndag eftermiddag endda. Der var lidt flere end forventet. Så tænkte jeg ikke rigtig, at jeg forventede nogen. Så det så er, jeg tror faktisk, der var over 10. Jeg gerne vil lige undgå at få stemmer ind i. Og ægget. Det var det eneste, jeg var nervøs for. Det var, at jeg ville klikke dernede. Hvor jeg ikke havde mikrofonen på. En tentakul. Tja, hvad havde jeg forventet? Tja, noget godt, åbenbart. Men det fik jeg ikke. En sejdok. Glem ægget. Der var en sejdok. Nå, det lille skift, der sker indimellem, det er, når jeg tager den over i venstre hånd, i stedet for højre, fordi jeg bruger højre til at kaste med. Den tror jeg ikke fangede den. Gjorde den? Eller... Bukket ud igen. Jeg har haft det her ske før. Det ser ikke ud til, at der sker noget. Nej, der sker en fejl. Prøv igen. Det kan godt være, at jeg slukker mikrofonen igen om lidt, fordi jeg kan høre flere stemmer hernede. Så ser vi. 1, 2, 3. Jeg fangede den faktisk. Det var interessant. Tilbage med et øjeblik. Sådan der. Så håber jeg ikke, at musikken i baggrunden lige kom for meget med ind. Og ja, jeg har kun 5 km æg. En medicar. Det er ikke altid, jeg får 10 km. Og 2 km, dem får man som regel til gode af, og får bare ikke noget. Jeg har engang fået en charmander ud af den. Jeg har så også fået, hvis jeg husker rigtigt, jeg kan ikke huske, at jeg har fået en bolle på sådan. Ej, vi så, jeg har den fanget, ja. I Combat Power 909, det var ret vildt. Det var også lige en tur tilbage til Pokestad for at få nogle Pokeballs, og det var min sidste Pokeball. Det var en interessant dag. Og jeg var ved at løbe tør for strøm på det tidspunkt også. Rene. Okay, lad os se på tentakuls. Jeg kan jo udvikle en, så kan vi se. Min højeste tentakul. Der har vi, her vi står en 909. Det er helt vildt. Min tentakul er faktisk værende den tentakul, jeg har her.
Så lad os da udvikle den. Og så få en god tentacool. Og hvad siger vi så? Combat points. Eller combat power. Fra 533 til 1334. Det er ret godt gået. Det er en ret god en. Og der var War Turtle. Og Charmeleon. Og Ivysaur. Hvis I undrer, jeg valgte Charmander som den første, som min starter. Et øjeblik. Okay så. To drikke på løbehjul. Det tog lidt længere tid, før de var rigtig nær forventet. Okay så. Vi er på cykler, der er åbenbart meget gang i tingene i dag. En tentakugle. Jeg tror altid ikke, jeg vil have den. Så siger vi bare forlad stedet. Jeg kan se, der er en mandtegn. Der er en mandtegn. Jeg tror, det er en mandtegn i nærheden. Så må vi lige se. Jeg har tit en A-pom i nærheden. Jeg har stadig ikke måde at finde en. Jeg har stadig ikke måde at finde den. Men nu må vi se. Ja, der er arbejde i her. Jo, det er jo en dejlig dag i dag. Dejlig varm dag i dag. Okay, så jeg tror, jeg stopper her.